Er du blandt nogle af de mange kvinder, som døjer med at holde på vandet, for eksempel når du nyser, hoster, griner eller hopper, så lider du sikkert af inkontinens. Inkontinens eller ufrivillig vandladning opstår, når de muskler, der skal kontrollere lukkemekanismen i vandladning, ikke fungerer optimalt. Inkontinens kan opstå af forskellige årsager. Det kan for eksempel komme i forbindelse med graviditet efter fødsel, fødselsskader eller med alderen eller for eksempel efter operationer. Langt de fleste, der søger hjælp på vores gynops-klinik, bliver enten helt fri for deres inkontinens eller får det væsentligt bedre. Få en tid hos mig på Randers Gynops-klinik på Tolbugade, så skal jeg nok hjælpe dig med at få styr på at kunne holde på vandet.